det mandag eftermiddag, og nu er det travlt. Jeg bliver ramset op, kørt væk, overskyet med jord. Trafikken er lagt om, så man nu kører over i venstre side, op over midterrabatten og over i højre spor igen. Det kører ganske fint. Og der køres også stabilt grus og fyldt sand til. Og brolæggeren er kommet i gang. Han skal lige have lavet det lille helleanlæg her færdigt. Og så pludselig kommer der nogen i den forkerte side. De bliver så vendt op og kører den anden vej. Både el- og vandforsyning er også i gang. Store vandrør, som skal lægges på tværs her også. Det skal også lige lægges ned og dækkes til. Det er godt med lidt maskinkraft til at hjælpe. Den skal der ind under. Andre kabler og rør her. Jeg skal graves lidt mere væk, for at den kan komme derind under. Til sidst må man konstatere, at det kommer den nok ikke. Så det bliver et gammelt vandrør, der må give sig i stedet for. Jeg har ikke tid til betænkning her. Der skal ske noget. Og så kom den der. Det første lag asfalt er lagt i. Der er nogle 5-6 timer tilbage, så skal det hele være klar. Røbet asfalteret, fjernet afspæring. Her er vi hen omkring et Bygholm Parkhotel. Ja, jeg skal spule så fejes. Jeg skal lige lave sådan nogle nye gule striber. Trafikken kan køre sikkert tidligt. Kigger hen mod krydset. Jeg har lige lavet en ny afstrækning her. Hælder en hen. Den kanterne skal skæres rene eller fræses. Jeg ordner den her maskine. Fejser simpelthen den gamle asfalt i stykker, og så kommer fejmaskinen og samler det op. Alle kanter og randområder skal sprøjtes
og sikre en god vedhæftning. Tætning. Og asfaltudlæggeren vil jo være kørt i stilling. Det første læs asfalt bliver læsset ned i, tippet ned i udlæggeren. Så er vi i gang. I det øverste lag, der kommer på her, og der var noget med en stor brønd, der blev sat ned lige her. Den skulle jo gerne findes igen, så vi kan få dækslet op i den rigtige højde. 4-5 timer, så kan hele afspændingen allerede laves op, så den kan blive gennemgået i trafik. Ja, tiden går. Så man kan køre ud af hans vej. Hele krydset er totalt spærret for trafikken. Jo, projektet lykkedes. Det blev færdigt. Trafikken kører nu i to spor. Der er vej. Kloakfolkene er gået i gang igen. De skal jo videre. Og vandforsyningen, de har flere hundrede meter vandrør, de skal have lagt ned. Den er svejset sammen i en lang, lang række her. I det hjørne her, hvor udløbet er, overløbet er fra søen, her skal laves et overløbsbygværk, som skal stå på pæle, der skal bankes ned i jorden. Betonpæle, og så skal der bygges et betonbygværk, overløbsbygværk. De første pæle er kommet, de er kun 12 meter og skal bare bankes ned i jorden med den store rambuk, der står her. De er 30 gange 30 cm. Ikke noget med at være specielle eller noget, nej. Og op på pladsen bagved er der nu kommet en hel stak nye spunsjern. De skal bankes ned herfra og ned til vejen, over vejen, til den nye cykelsti, som skal køres tværs over vejen. Så vi slutter vores lille reportage her. Håber at vende tilbage.